Lav fals i folien. Du kan først lave fals efter centreringen er i orden. Start med at kontrollere, at rulleholderne sidder korrekt. Afstanden skal være ens i begge sider. Juster, hvis det er nødvendigt. Når du kigger ind i hullet, skal der være ca. 2 cm imellem de 2 øverste ruller. Lad være med at knokkelspænde. Det er ikke nødvendigt. Så skubber du de 2 trekantede falsplader ind og finjusterer, indtil du finder den rigtige afstand imellem falsene. Til sidst kan du kontrollere, at falsene har samme størrelse i begge sider. Sæt paprullen på, hvis du ikke allerede har gjort det. Paprullens længde skal altid være den samme som foliebanens bredde. Efterjuster sideværts, så den sidder lige over foliebanen. Skær folien og start opviklingen. Nulstil metertælleren. Først justeres afstanden mellem falsene.